Velkommen til den her informationsvideo. Her vil vi fortælle noget mere omkring, hvad mentorbarn er, og hvordan du kan blive venskabsfamilie. Vi vil også fortælle noget mere om, hvad det kræver at blive venskabsfamilie, og hvordan vi er med på sidelinjen. Vi har en bred definition af familiebegrebet, og det vil gøre sig også gældende for vores venskabsfamilier. Og det vil sige, at uanset om du er en eller to voksne, eller om der er flere eller ingen hjemmeboende børn, så er det ikke det, der er afgørende. Det, der er vigtigst, det er, at du har motivationen for at åbne dit hjem op 2-3 gange om måneden og give din tid og din opmærksomhed og dit nærvær til et barn eller en ung, som har behov for det. Mentorbarn er en NGO, som blev stiftet tilbage i 2015. Siden har organisationen udviklet sig rigtig meget, og vi er nu en del procesledere fordelt på hele landet. Os procesledere, vi har en lidt forskellig uddannelsesmæssig baggrund, men fælles for os alle sammen, det er, at vi har erfaring, en bred erfaring inden for det socialfaglige område. Mentorbarn opstod ud fra et ønske om at sikre, at anbragte børn og unge fik varige og betydningsfulde relationer uden for den institution, de var anbragt på. I dag arbejder mentorbarn med en langt større målgruppe af børn og unge. Fælles for børnene er, at de lever i en eller anden form for udsathed og vil kunne have glæde og gavn af en venskabsfamilie. Som frivillig venskabsfamilie siger man ja til at være en omsorgsfuld relation for et barn eller en ung og åbne sit hjem op 2-3 gange om måneden. Børn og unge, der får en venskabsfamilie gennem mentorbarn, er mellem 3 og 23 år. Det vil sige, at det er en ret bred aldersgruppe. Fælles for dem er, at de er i en situation, hvor de kunne have brug for noget ekstra netværk. For nogen, der kan støtte dem og være der for dem, og et sted, de måske kan have et frirum. Det kan der være rigtig mange forskellige årsager til, og vores mentorbørn har også meget forskellige baggrund. Nogle af dem de er anbragt på børne- og ungehjem eller i plejefamilier. Nogle af dem bor på eget værelse. Og nogle af dem bor egentlig hjemme hos deres forældre, mor eller far, hvor der måske er nogle forskellige støtteindsatser omkring familien. Uanset børn og de unges baggrund, så er det som sagt fælles for dem, at de godt kunne have brug for noget ekstra netværk. Mange i vores målgruppe har oplevet svigt eller skiftende voksne. Mange af dem har oplevet udfordringer i skolen. Nogle af dem har haft psykisk sygdom tæt på, eller fysisk sygdom. Andre har oplevet misbrug, vold og forskellige andre udfordringer i hjemmet. Så det er en meget bred målgruppe, og derfor er det også meget vigtigt, at vi får matchet de her børn ind i de helt rette venskabsfamilier. Vi samarbejder med kommuner i hele landet. Det er i samarbejde med kommunerne, at vi bliver opmærksom på, hvilke børn og unge, der kunne have behov for eller gavn af at få en venskabsfamilie. Det er ofte rådgivere eller familiebehandlere eller andre professionelle omkring barnet eller den unge, eller deres familie, der bliver opmærksom på, at her kunne der være brug for noget mere netværk. Så kontakter de også i mentorbarn, og sammen med dem går vi på opdagelse i, hvad er det her barn har af forskellige udfordringer, behov, men også interesser og ting, de gerne vil opleve. Vi er ofte i kontakt med forældre, og vi er selvfølgelig også omkring, hvis børnene har nogle pædagoger eller lærere eller andre, der kan bidrage til og forklare og fortælle, hvad det her barn kunne have brug for. Hvis der er tale om nogle af vores lidt ældre målgruppe, så er barnet eller den unge stemme selvfølgelig også enormt vigtig at få frem, så dem taler vi også altid med. Der er altid samtykke fra barnets forældre og fra barnet og den unge selv, når man får en venskabsfamilie. Det er frivilligt for dem, om de siger ja eller nej tak til en venskabsfamilie. Og derfor ved vi også, at de har en motivation og et ønske om at få det her ekstra netværk. Jeg hedder Janne, og jeg er procesleder her hos Mentorbarn. Jeg er med til at screene og matche venskabsfamilier med de mulige mentorbørn, vi kender inde hos os. Og jeg vil fortælle jer lidt om, hvad er det, der skal til for, at man kan være venskabsfamilie hos os. Og det, man ligesom skal kunne sige ja til, det er at åbne sit hjem de her 2-3 gange om måneden. Det kan både være på en hverdag,
Det kan også være weekend. Det kan være en enkelt time eller et par timer. Når man er venskabsfamilie hos os, så er man primært den, der står for transporten frem og tilbage, når man ses med sit mentorbarn. Man skal også være klar på, at der kan være nogle eventuelle udgifter, hvis man for eksempel spiser noget mad sammen eller spiser en is sammen. Det er det, der ligger i at være en del af en ikke-betalt relation. Her hos os i mentorbarn, der plejer vi at sige, at opgaven for en venskabsfamilie er, at de ikke har en opgave. Det, der er det essentielle, det er, at man skal kunne hygge sig sammen med sit mentorbarn. Der er ikke nogen, der har nogen planer for, hvad der skal laves på forhånd. Og det er der rigtig mange af de her udsatte børn og unge, der er rigtig glade for. Og hvordan bliver man så frivillig venskabsfamilie her hos os i mentorbarn? Det første, det er, at der bliver lavet en telefonscreening, som I sikkert allerede har været igennem, nu hvor I ser den her video. Det næste er, at der vil være 2 besøg hjemme hos jer, hvor vi sidder og får en god snak med jer omkring, hvad er jeres motivation for at henvende jer? Hvad er I for en familie? Vi vil også rigtig gerne høre omkring jeres egen opvækst, jeres baggrund. Hvad har I med jer? Hvad laver I til daglig? Hvis I har hjemmeboende børn, så vil vi også rigtig gerne have lov til at hilse på dem og få en god snak med dem. Vi har brug for rigtig meget information for at kan få et bredere billede af, hvad er I for en familie, og hvilket mentorbarn eller udsat ung vil passe allerbedst ind hos jer. Vi er optaget af at lave nogle rigtig gode match, og det kræver, at vi har en god information omkring jer som familie. Når vi har været på de her 2 hjemmebesøg hos jer, fået en rigtig god snak, så ender I ud med at blive godkendt. Og så kan I stå i vores system, indtil vi finder et rigtig godt match. Nogle gange kan det gå rigtig stærkt, så kan det være, at vi præsenterer et muligt mentorbarn relativt hurtigt, men andre gange kan der også godt gå lidt tid. Det vi plejer at sige, det er, at hvis man væbner sig godt med tålmodighed, så er vi sikre på, at det rigtige match er lige rundt om hjørnet. Inden et muligt matchmøde, så er vi nået til, at vi altid indhenter straffe- og børneattest på alle de voksne i husstanden. Og hvis der er hjemmeboende børn over 15 år, så indhenter vi også altid børne- og straffetester på dem. Og det kræver selvfølgelig et samtykke fra jer, at I har lyst til det. Når vi skal afholde et matchmøde, så spørger vi altid, om vi kan holde matchmødet hjemme hos jer som venskabsfamilie. Og det gør vi med det udgangspunkt i, at eventuelle bioforældre kan se, hvad er det for et hjem, mit barn skal til at komme på besøg hjemme hos. Det giver også en helt anden atmosfære at sidde i et hjem, end at sidde for eksempel på en kommunal forvaltning. Og på et matchmøde, der er der forskellige deltagere med. Der er selvfølgelig jer som familie, og vi som procesledere vil også altid være med. Så vil biologiske forældre også være med, barnets socialrådgiver vil være med, og hvis der er andre fagprofessionelle omkring det her mentorbarn, for eksempel en familiebehandler eller en fast kontaktperson, så giver det også mening, at de deltager. Alt efter alder og modenhed, så deltager mentorbarnet også til det her matchmøde. Og på det her matchmøde, der sidder man og fremlægger jer som venskabsfamilie, og så hører man om mentorbarnet og familien, og så bliver der oftest holdt en lille pause, en lille tænkepause, og så mødes vi igen for ligesom at høre, om vi er blevet enige om, at her, der står vi med et rigtig godt match. Og gør vi det, så laver vi allerede første aftale, som vi skriver ind i et matchbrev, som parterne får med hjem. Vi vil nu fortælle jer lidt om, hvad der sker, når I som venskabsfamilie er blevet matchet med et mentorbarn. Det er jo en helt særlig tid. Det er en spændende tid. Det kan også være en overvældende tid. Det er jo nu, I skal til at lære jeres mentorbarn at kende. Og mentorbarnet skal lære jer at kende og blive tryg ved at komme hos jer. Vi ved, det har betydning for barnet, hvordan I møder det, og hvordan I indgår i relation med barnet. Det er afgørende for dens udvikling og trivsel. De her børn, de har ofte noget med sig i bagagen, oplevelser og erfaringer, som gør, at de kan reagere uhensigtsmæssigt, og det kan være svært at forstå deres reaktioner, og det kan også være svært at vide, hvordan man skal reagere og hjælpe dem. Det vil vi rigtig gerne støtte jer i. Og der er forskellige muligheder for støtte. Ja, vi har sådan en bred vifte af forskellige muligheder. Noget af det, man som venskabsfamilie siger ja til, det er, at den procesleder, som var med omkring matchet, ringer og følger op på, hvordan det går. Man får en snak, og det er især sådan det første halve år, hvor vi ved, at det er vigtigt, at det her fundament for relationen får en rigtig god grobund. Det vi ved, der sådan påvirker den her grobund i en rigtig retning, det er, at I er nysgerrige og åbne i forhold til, hvad der sker i mentorbarnet. Men også i forhold til, hvad der sker i jer selv.
og i mentorbarnets forældre. Forskning viser, at det at indgå i udviklende relationer kan være afgørende for barnets muligheder og trivsel fremadrettet. Og den proces vil vi gerne støtte jer i. Og her har vi en vifte af muligheder. Og en af mulighederne, det er at komme med i en gruppe sammen med andre venskabsfamilier. I har jo som venskabsfamilie tavshedspligt, og derfor kan I ikke sådan lige gå ud og dele med hvem som helst nogle af de oplevelser og de ting, I oplever med mentorbarnet. Men det kan I i den her gruppe. Gruppen er typisk online, og den bliver faciliteret af en procesleder fra mentorbarnet. I den her gruppe der er der også mulighed for netop at fortælle nogle af de her historier, som I oplever med jeres mentorbarn. Det kan også være at give hinanden gode råd og tips og tricks, men det er jer, der som venskabsfamilie definerer, hvad I har brug for at tale om i den her gruppe. Udover gruppedelen, så har vi også en individuel. Ja, fordi man kan nemlig godt have brug for noget individuel sparring. Måske har man ikke lyst til at sidde og dele det med de andre venskabsfamilier. Og det er altid muligt at få individuel sparring ved en procesleder, også længere hen i forløbet. Vi ved, at det gør noget ved dynamikken i jeres familie, når I byder et barn, et ungt menneske indenfor. Og det vil vi gerne støtte jer i. Vi vil gerne hjælpe med at passe på jer og passe på jeres eventuelle børn. Den sparring, som man kan få individuelt, foregår også ofte online, men den kan faktisk også godt foregå fysisk, så vi kan tage ud og besøge jer. Her kan I vende små og store problematikker. Det kan også bare være undren eller tvivl i forhold til noget, som I har oplevet i relation til mentorbarnet, eller måske i relation til mentorbarnets forældre. Det der sådan er afgørende for os, det er, at vi hjælper jer med at blive ved med at bevare nysgerrigheden og åbenheden i forhold til, hvad det er, der er på spil, når mentorbarnet gør noget bestemt. Ja, og det er jo sådan helt generelt i forhold til sparringen, det er, at det handler om, at vi gerne vil hjælpe jer med at beholde den her åbenhed og nysgerrighed. Mange tak, fordi I så med. Vi håber, at I fortsat har lyst til at blive venskabsfamilie her hos os, og vi glæder os til at tale med jer. Kontakt os endelig. I kan finde alle informationer på hjemmesiden.